det jeg sagde til dig. Hygge. Hygge. Vidunderlig. Ubeskriveligt. Frihed. Frihed. Hjem. Hjem. Midler. Unik. Gullum Hejhus. Nøgenhed. Nøgenhed. Rumligt. Nærværende. Fredfuldt. Musik. Kreativitet. Kreativitet. Wonderwall. Lus. Fortrinligt. Raballer. Demokrati. Kage. Vaflen. Tryghed. Tryghed. Udvikling. Glæde. Brød. Lira. Hørefrugter. Kærlighed. Kærlighed. Familie. Familie. Fantastisk. Fællesskab. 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 Finurligheder. Farverigt. Fordomsfri. Fællesskabsvæsning. Fantastisk. Sammenhold. Lighed. Mangfoldighed. Mangfoldighed. Karse. Kærlighed. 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 Og latter. Latter. Og kærlighed. Nu sagde jeg fem ord. Okay.